sammen, hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Det er lang tid siden. Det er rigtig lang tid siden. Det er alt for lang tid siden. Hvad? Hej, Kate. Hej! Should we hug? No, we shouldn't, fordi jeg kan ikke nå jer herfra, så nej. I skal overhovedet være bekymret. Jeg har det skide godt og dejligt, men jeg har bare haft brug for lige at trække stikket og lige skulle finde ud af alt det her YouTube-show og din og datten. I dag skal vi snakke om noget helt nyt, som faktisk er noget, jeg aldrig har snakket om inde på kanalen før. Og vi skal nemlig snakke om Mandela-effekten. Altid været super inspireret af konspirationsteorier. Jeg har fundet rigtig mange af dem super, super nøjeren. Og jeg synes, Mandela-effekten er rigtig, rigtig sjov, fordi den er så mindfucking. Og fordi det er noget, jeg synes, der er rigtig spændende, tænker jeg egentlig, at du kan også være, I vil synes, det var spændende, og så kan vi dele de her tanker omkring det sammen. Så hvis der ikke ved, hvad Mandela-effekten er, kort intro. Mandela-effekten er en konspirationsteori. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare, hvad det er. Men Mandela-effekten er en form for konspirationsteori, som ligesom går ud på, at vi op i vores bevidsthed altid har troet, at noget skulle være på en specifik måde, hvor man så finder ud af, at sådan er det overhovedet ikke. Det var nok sådan set den dårligste forklaring i verden. Ja, det var det også lidt. Det ved jeg godt. Der er så mange, der tror, at der er mange forskellige forklaringer på, hvorfor det er, at de her ting ændrer sig, og at vi ikke har husket forkert, fordi der nemlig er så mange mennesker, der husker de samme ting forkert. Og det er jo ligesom det, der er lidt creepy, fordi vi er alle sammen sådan der, det er sådan her, det er. Og så er det bare sådan overhovedet ikke sådan, det er. Hvis jeg ikke godt kan lide videoen, og synes, man det effekt er en lille smule spændende, så husk at trykke på like og skriv en kommentar, hvis der er noget, I godt kunne tænke jer at se mere af slagsen. Jeg kan også lave ganske mange konspirationsteorier. I got a lot of them. Men lad os egentlig bare komme i gang. En af de nok mest anerkendte Mandela-effekts, og det skal også lige siges, det er ikke nogen, jeg selv har fundet på de her. Det er nogle ting, som ligesom er bemærket, og så har jeg bare sådan samlet dem, jeg synes var mest for mig i hvert fald. Mirror, mirror on the wall. Vi er nok alle sammen sidst vide, hvor hun står der, den onde dronning, eller stemmer, eller hvad fanden hun er. Hun står og siger, mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Troede du? Det gør så ikke. Altså, jeg har set den på engelsk, og jeg har hørt det der slogan så mange gange. Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Og sådan er det bare. Altså, ingen diskussion. Sådan er det bare. Troede jeg. For det er overhovedet ikke sådan, det er. Stemmeren her, hun siger, magic mirror on the wall. Undskyld mig. Mirror, mirror, magic mirror, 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 mirror. Det forvirrer mig, for jeg er helt 120% sikker på, hun altid har sagt mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all. Og så siger hun bare magic mirror. Det er jo slet ikke ramt, det lyder slet ikke fedt, det er slet ikke særlig catchy. Disney, jeg er ikke fan. Det var den første Mandela-effekt, og det der ligesom er sådan der lidt sjovt med Mandela-effekts, det er, at det er sådan nogle fucking små ting, man går amok over. Og det er det, jeg synes, der er lidt fedt, fordi jeg er også bare sådan en, der blæser alting op, altid. Så det er sådan de mindste ting i hele verden, som lige pludselig får en kæmpe betydning, fordi man jo bare er 100% sikker på, at det var sådan, det lød dengang. Den næste ting, den tror jeg bare ikke på. Den er jeg sikker på, det er mig, der har styr på den dag. Det er ikke sådan, det her, det hedder. Jeg ved det her. Der er ikke nogen, der skal komme og fortælle mig det, jeg ved ikke er rigtigt. Computeren, mine damer og herrer, Research Life. Jeg var mega fan af Thomas Tove. Troede jeg. For Thomas Tove hedder ikke Thomas Tove. Jo, det gør, ikke? Altså, det gør det bare. Og nu har sendt de jo også Thomas Tove på engelsk, hvor det hedder Thomas the Train. Og det var bare det, der hed. Troede jeg part 2. Det program har aldrig nogensinde hed Thomas Tove. På engelsk, så hed Thomas Tove Thomas the Tank Engineer. Thomas the Tank Engineer. Det tror jeg, vi snakker ikke lige, det gjorde. Men det gjorde det. Tank Engineer, eller hvordan det er, man overhovedet fortæller, det er jeg overhovedet ikke klar over foran. Fordi det er der ikke nogen, der siger, altså man kan ikke lave et børneprogram, der hedder Thomas the Tank Engineer. Men i hvert fald, så på dansk, så betyder Tank Engineer, det betyder lokomotiv. Så det er jo ikke helt way off at to. Men hvorfor? Thomas Tove, det lyder så godt. Thomas the Train. Kørte bare ikke. Altså, det var skide godt. Thomas the Tank Engineer. Undskyld mig, er vi på National Geographic, eller er vi på DR Ultra? Jeg forstår det ikke. Det kan jeg simpelthen bare ikke forestille mig, at ske det her. For jeg var med, at man har lavet et børneprogram til små, søde, dejlige børn, som hedder Thomas the Tank Engineer. Men nu så vi nu så nok også på dansk hjemme de fleste af os, hvor det jo så hed Thomas Tove. Ja, det gjorde du så ikke. Det hed nemlig Thomas og vennerne. Og hvorfor? Jeg kan ikke huske nogen venner. Jeg kan kun huske Thomas Tove, det stod lille nuttede blå tog, som hed Thomas, som var glad. Og så var der nogle venner sikkert, men jeg kan ikke. Det var Thomas Tove, ikke Thomas og vennerne. Den næste Mandela-effekt, der var jeg også sådan lidt, who are you? Jeg er blevet biler, og jeg begyndte at gå lidt mere op i bilmærker og biler og fancy, fancy, fancy. Nu er det ikke kun Mac vs. Rema London, nu er det sgu også Ford vs. Fiat. Og her kommer Ford nemlig ind i billedet, fordi jeg kan altid huske, når jeg tænkte på Ford, så havde vi den der gode cirkel med noget hvidt, og så stod der F-O-R-D inde i det her logo, altså Ford, og med ganske almindelige let læselige bogstaver, fordi det var bare sådan ret basic og bare sådan Ford. Troede jeg. Ford besluttede sig for, at de skulle være fancy. Jeg ved ikke, hvad det har været. Men sådan er det bare. Det ser lukket bare slet ikke ud. Ford synes, de skulle stave det sådan her. Ford. Når det egentlig bare skulle være F-O-R-D. Ford. Så Ford staves åbenbart med en masse sløjfer på ordene, som det ser ud lige her. Og det er jo det logo, vi kender. Og jeg var da også sådan, der så det, tænkte jeg. Ja,
det jo, egentlig. Men alligevel, hvorfor husker jeg det så tydeligt som værende noget andet? Og der er altså rigtig, rigtig mange, der husker Ford som værende ganske almindeligt hvidt skrift, hvor der bare står Ford og ikke sådan noget. Ford. Den næste, den giver fysisk ikke nogen mening. Det giver ingen mening. Barbecue, det vi alle sammen kender, vi smørter op på vores... putter det i burgeren, smørter det på... Hvad hedder det der? Gnaveben. Spare ribs. Ja, yeah, barbecue. Umiddelbart vil jeg altid bare stave sådan der BBQ, fordi... Det er sådan det hedder også på restauranterne, sådan noget barbecue burger og så videre. Men så sad jeg sådan og tænkte, hvordan man egentlig ville stave det, hvis man skulle skrive det sådan ikke forkortelsesagtigt. Og der ville jeg helt sikkert stave det B-A-R-B-E-Q-U-E. Barbecue. Det kan jo kun være sådan, man staver til det. Troede jeg. Barbecue. Det staves åbenbart. B-A-R-B-E-C-C-U-E. Hvorfor? Og ja, ja, vi kan sgu alle sammen bytte lidt rundt på de der bogstaver, og for nogle gange kan de sgu godt minde lidt om hinanden, og C og Q og whatever, ikke? Men hvor, men nej, fordi hvorfor staver vi det så? BBQ? Det hedder jo ikke BBC. BBC Mobil? Var der ikke noget, der hedder det engang? I don't know. Det var i hvert fald ikke barbecue. Jeg blev lidt hissig, da jeg fandt ud af det der. Jeg var sådan der, det kan simpelthen ikke passe. Det var sgu lige før, jeg ringede op til læreren og var sådan der, hvordan staver man til barbecue? B-A-R-B-E-C. Det tror jeg ikke lige. Der er to Mandela-effekter tilbage. Stay tuned. De er vilde. Den næste. Ingen diskussion. Det er ikke sådan her, det har været. Det har det også været, men jeg kan ikke forstå det op i mit lille, søde, kærlige hoved. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jeg har, lige siden jeg var helt lille, været mega fan af bandet Queen. Det er dem, der synger We are the champions, og We will rock you, og alle de fede klassikere. Altså, mega fan. Men vi kender i hvert fald alle sammen til den sang, der hedder We are the champions. We are the champions. Og jeg kan huske i folkeskolen, når vi rendte rundt og sang, så er vi sådan der til sidst. We are the champions. Du-du-du-dum. Of the world. Troede jeg. Det er aldrig blevet sunget, det der Of the World. Aldrig. Der er ikke nogen optagelser, hvor sangen, de synger ikke Of the World. Of the World. Hvorfor ikke? Altså, jeg er godt med på, at de synger det ikke gennem hele sangen, men jeg var helt sikker på, at det her stykke... Det skulle slutte af med Of the World. But it did not. Og det er derfor, jeg bliver sådan helt... Det kan jeg bare ikke forstå. Det var en af de allerførste Mandela-effekter, som jeg ligesom lærte til. Og jeg har snakket med mange af mine venner omkring det, for jeg har været sådan der, jeg kan simpelthen ikke forstå det med dig. Og de har alle sammen også været sådan der, de synger sgu da Off the World. Men det gør de ikke, og jeg synes, det er så underligt. Den næste kommer vi til noget rigtig moderne. Pokémon, Pokémon Go, vi var alle sammen fan på en eller anden måde. Vi var alle sammen lidt vildt med Pokémon Go, var vi ikke? Jeg var i hvert fald... rimelig vild med det. Men jeg husker også bare i min barndom at se Pokémon, og at det ligesom var i fjernsynet, og vi var alle sammen sådan, Pikachu er bare så cute. Jeg husker klart Pikachu, som havde det der sort på ryggen, og sort på ørerne, og så en sort hale, der sådan inden på, ja, sådan her. Det var jo Pikachu. Troede jeg. Pikachu har åbenbart ikke noget sort på halen. Han ser bare sådan her ud. Og så var der også sådan der, så det billede var sådan, det skulle også rigtigt. Men jeg er sikker på, at hvis du har bedt mig at tegne Pikachu i dag, så er jeg så meget tegnet det der sorte på halen, fordi jeg troede basically, det var sådan der, det han så ud. Og det er der også virkelig, virkelig mange på nettet, der går helt vildt meget mok over. Og er det ikke sjovt, at vi er så mange mennesker, der er sikre på, at han har sort på halen, når han overhovedet ikke har noget sort på halen? Altså, han har jo ikke haft det i programmet eller noget som helst. Men ja, det husker jeg det bare virkelig som om, at han havde. Det var en masse skøre Mandela-effekter, som virkelig har drillet med min hjerne og drillet med mit sind. Og jeg håber, I synes, det var sjovt og lærerigt og måske lidt smule freaky også så med. Der er så mange mennesker, der overhovedet ikke tror på Mandela-effekter, og der er så mange, der synes, det er pisse og åndsfag. Og det skal du selvfølgelig være mere velkommen til. Men hvis der er, du synes, det er en lille smule interessant, så skriv meget gerne en kommentar ned under, hvilke af de her Mandela-effekter, du synes, der var vildest, eller hvis der er, du har en anden, som jeg ikke nævnte, så må du også gerne skrive dem ned under. Og ja, like video, hvis du gerne vil se flere konspirationsteorier, flere Mandela-effekter og så videre. Jeg er så glad for, at I gad så med på en video i dag, i og med, at jeg sådan her uploadet. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Det skal I vide, altså. Kys og kærlighed og pizza til jer alle sammen. Og derfor vil jeg bare gerne slutte videoen af med at sige, tusind tak fordi I så med i dag. I ser pisse dejligt ud, og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej!